Velkommen til min unboxing video af Google Nexus 5 fra LG. Den er lige kommet på det danske marked, og det er den udgave som jeg har her. Det vil sige det er 16 GB udgaven. Der er også en 32 GB udgave, men den er udelukkende at finde i Google Play Store, som vi jo desværre ikke har adgang til i Danmark. Som navnet antyder, så er det en 5-tommer skærm, eller rettere 4,95 tommer stor skærm, der er på Nexus 5. Hvis vi kigger på den her, så kan vi se, at bagpå, det er lidt svært at se, men der står ganske fint Nexus her. Og så står der LG hernede. Og vi kan se, at der er et kamera, det er på 8 megapixel med en LED-flash, og så er der optisk billedstabilisering i kameraet. Det er en IPS Plus skærm, der er på selve telefonen, ligesom det i øvrigt er på dens bror Google eller LG G2, som også har Googles Android styresystem. Til forskel fra G2, så har Nexus 5 det nyeste Android, nemlig Android 4.4 KitKat. Derudover så minder den på mange punkter om LG G2. Der er også en 2,26 GHz Snapdragon 800 processor. Der er 2 GB RAM i. Som sagt så er der 16 GB hukommelse i. Vi skal lige se på hvad der ellers er i æsken. Der er en lille clips, så det kan få SIM-kort ud. Manualer. Opladerstik og micro USB-stik. Det vil sige, at der ikke er det sædvanlige headset, som der plejer at være i. Men personligt så gør det mig ikke noget. Jeg plejer alligevel ikke bruge de headsets, der følger med. Jeg glemte også at fortælle, at der er trådløs opladning. Det vil sige, at du kan bruge enhver af de trådløse opladere, du har til de andre telefoner. For eksempel hvis du har en fra Nexus 4. Det er QI-standarden, som den bruger. Derudover så er batteriet, det er 2300 mAh batteri, hvor G2'eren det er noget større 3000 mAh batteri. Resten af tingene vil jeg gennemgå, når jeg lige får tændt telefonen. Så er vi tændt telefonen for første gang. Jeg tænker, vi lige kan se på de to telefoner sammen, G2'eren og Nexus 5'eren. Som man kan se, så er de ret identiske i størrelse, på trods af, at G2'eren har 5,2 tommer skærm, hvor Nexus 5 den har en 5 tommer skærm. Sammen hvis vi kigger på, hvor brede de er, så er der ikke en helt vild forskel. Der er dog en ret stor forskel i finishen. Det er plastik grip, der er her, eller den type plastik, der er. Den giver lidt bedre grebfølelse umiddelbart til om. Hvorimod at det er meget glat finish, der er på G2'eren. Man kan også se, at den er lidt mere shiny og glossy og har mere genskin. Derudover så er den stor forskel selvfølgelig, at under 13 megapixel kamera, der er på G2'eren, der sidder knapperne jo med tænd og volumen op og volumen ned. Hvorimod at der er en mere klassisk placering på højre side af telefonen her, hvor der er startknap, og på den anden side der er volumen op og ned. Og så låser vi telefonen op og skal sætte den op for første gang. Så er vi ved at være inde. Der kommer et par nye tips og tricks i forhold til telefonen. Vi kan se hvad der er sket. SMS er kommet sammen med Hangouts. Og det er også det første jeg lige lægger mærke til, når telefonen er tændt, at Hangouts har erstattet den normale SPSS eller SMS applikation. Så skal jeg lige have bekræftet mit telefonnummer, og så burde Hangouts applikationen virke. Derudover så er den store forskel i forhold til G2'eren, synes jeg umiddelbart er, den grid der er, det er en 4x5 grid i stedet for en 5x6. Hvilket jeg ikke personligt er super tilhænger af. Jeg synes, at de unødvendigt store applikationer. Jeg vil hellere have plads til flere applikationer på min startskærm, så jeg har bedre mulighed for at have flere widgets og customize min startskærm. Som man kan se, så kan jeg ikke swipe til siderne, der er kun én startskærm. Man kan lave flere ved at sætte applikationer ud på startskærmen, og så ved at køre til siden, så opretter den en ny startskærm.
Og hvis jeg fjerner den applikation fra siden, så forsvinder den igen, og så har jeg igen kun en. Jeg har valgt at disable Google Now, fordi jeg ikke synes, at det fungerer super godt i Danmark. Der er ikke så mange ting, man kan bruge den til endnu, synes jeg. Så indtil videre, der har jeg kun én startskærm. Man kan også vælge at have Google Now, og så skal man bare swipe til siden, og så kommer den frem. Og man kan heller ikke oprette startskærmen til venstre side. Du kan kun få startskærmen til højre. Det er jeg heller ikke super vild med. Jeg kan bedre lide, at min startskærm er i midten, og så kan jeg swipe en gang til højre eller en gang til venstre, for at få en ny startskærm, i stedet for at jeg kun kan gøre til højre. Men det er smag og behag. Derudover som set kører der er ikke nogen program på endnu, så den kører selvfølgelig relativt flydende, og det tror jeg også den vil blive ved med. Og som man kan se, så er den allerede nu ved at downloade de applikationer, jeg også har på min G2'er. Så det synes jeg er super lækkert, at det fungerer ligesom det gør med G2 og de andre Android-telefoner. At hvis du har sat den til det, så når du får en ny telefon, så bliver dine gamle applikationer automatisk hentet, så du ikke glemmer at hente nogle applikationer, og du har det hele, når du skal bruge det. Så er du bare at finde det frem og customisere sig startskærmen løbende, når man kommer i tanke om, at man skal bruge en af de apps, man har. Det var et meget hurtigt blik på den nye Nexus 5. Jeg vil selvfølgelig skrive noget mere på bloggen mathias.dk/blogspot.com, og der vil formentlig også komme, hvis jeg får tid til det, en reel anmeldelse af telefonen via videoanmeldelse. Og jeg vil også senere i dag eller i morgen lave en hurtig video, hvor jeg bruger kameraet i Nexus 5 sammen med mit normale kamera til at lave en lille video, så I kan se, hvor godt den performer. Jeg har desværre kun 2 tripods, så jeg kan ikke bruge begge videokameraer i G2 og Nexus 5 samtidig. Men jeg vil dog tage en del stillbilleder, så I lige kan se forskellen i performance fra 8 megapixel kamera i Nexus 5 og så 13 megapixel kamera i G2 for megapixels er ikke alt. Det kommer til at se på i den video. Alle spørgsmål er som altid velkomne. I kan stille dem enten på min blog eller i kommentaren nedenunder. Jeg kan se, at jeg glemte at nævne et par specifikationer. For eksempel så er skærmen selvfølgelig en Full HD skærm, altså 1920x1080 megapixel. Ligesom at G2'eren er. Nexus 5 har en anelse højere PPI, og det er klart, fordi det er en mindre skærm, så går pixel count på Inch også op. Derudover, så en af de ting man kigger på, det er for eksempel Smart Launcheren, hvor der er kommet Smart Dialer i, så det er super lækkert. Derudover så er de fleste ting, ligesom det var førhen, eller på G2 og de andre Android-telefoner. Man kan lave mapper, som for eksempel Google selv har lavet her, hvor alle deres apps er i. Notifikationslys er i bunden på Nexus 5 hernede, i stedet for oppe i toppen, som de fleste andre telefoner har. Jackstick er oppe i toppen. G2's jackstick er som de fleste sikkert ved, i bunden. Derudover så er det selvfølgelig, ligesom det altid er, micro-USB-stik, eller micro-USB til opladning. Og der er også 2 højttalere her i, lige så vel som dummelbart til hver i G2. G2, der er det dog kun én højttaler i, selvom der er 2 speaker grills. Jeg ved ikke helt, om det er det samme, der gør sig gældende i Nexus 5, men det vil jeg selvfølgelig undersøge. I forhold til G2, hvis du tager en finger ned, så er det notifikationsoversigt, ligesom det er G2 og de fleste andre Android-telefoner. Hvis du tager og swiper 2 fingre ned, så kommer du, og det kan du også bare trykke herop, så skifter den også. Så kommer du til Quick Settings med lysstyrke, indstillinger, så hvor meget batteri der er på, Wi-Fi, flytilstand, Bluetooth osv. Og så er det selvfølgelig hernede, hvor der i G2'eren ikke er mulighed for at have en multitasking knap, så er der en multitasking knap på Nexus 5, som Google har lavet, hvilket jeg personligt synes er super lækkert, hvor du så kan hurtigt åbne og lukke de programmer, du har kørende.